Men om den her ting, jeg står med, som består af utrolig mange bits, det kalder jeg bare en tus. Det er sådan mit overordnet begreb for sådan et objekt her. Det er en tus, ikke? Så sådan et overordnet objekt, der kan vi have cirka 7 i hovedet ad gangen. Når jeg siger cirka 7, så afhænger det lidt af personlighed og hvor vågne og friske vi er og ting og sager. Så vi plejer sådan at sige 7 plus minus 2. Så en 5-9 stykker, men cirka 7. Er det ikke ret tamt? Menneskeheden har eksisteret i milliarder af år. Hjernen har udviklet sig. Vi er kravlet fra at være aber, fra at være små fireben, så ved aber. Nu er vi blevet mennesker. Vi er i stand til at bygge bygninger, rejse til månen, hvad ved jeg. Vi kan tænke på 7 ting ad gangen, min damer og herrer. Er det ikke ynkeligt? Altså, helt ærligt. Det er jo ikke ret meget. Men det er det bevidste sind. Og så kan vi sige, om det er cirka 7 ting sådan i hele chunks af information, eller det er 40 bits af information, så er det stadigvæk ikke ret meget. 40 bits ud af 4 millioner, sådan cirka. Hvis man kalder det brøkregning, så er det sådan cirka en 100.000 del af det, vi opfatter. Så en 100.000 del af den information, der er i den ydre verden, kan jeg være bevidst om. Det er, hvis jeg er fuldt fokuseret på det. Så nu skal jeg virkelig være opmærksom. Jeg sidder som soldaten ude i terrænet. Jeg skal virkelig være opmærksom. Kommer fjenden, sker der noget, jeg skal bruge alle mine sanser, så er jeg opmærksom på en 100.000 del af det, mine sanser opfatter. Som ikke engang er hele virkeligheden, fordi virkeligheden er jo uendelig komplekst. Kompleks. Så sanserne har en vis begrænsning i sig selv, men de opfatter dog 4 millioner bits per sekund. Bevidst kan jeg tænke på 40 af dem ad gangen. Okay, bare lige for at sætte det i perspektiv, ikke?